Jeg er krigermor, når det kommer til dyr. Jeg elsker dyr. Jeg elsker alle dyr. Er du klar over, den stress kan jo sidde i den for evigt? De lever i forvejen ikke særlig lang tid. Det er sgu da ikke, fordi der er nogen, der klapper af dem. Det er da fordi, at de genetisk set er dømt til døden efter 5 år. Det er et sulten dyr. Jeg det fortjener da også at få mad, ligesom du fortjener at få mad. Skal jeg gå sgu da ikke i din skraldespand? Vil du ikke være med at røre mig, når jeg sidder og siger noget? Hvad er det for noget, jeg siger? Nu er det da mig, der bliver stresset. Nu bliver jeg da stresset. Er der ikke nogen, der tænker lidt på mig? Ikke. Jeg siger bare, at jeg holder øje med jer. Stefania, nu kommer vi... Jeg hedder Stefania, hvad fanden er så? Stefan, jeg har læst til dyrlæge. Han har læst til dyrlæge.